burde nok sy en ny broderskabskofte. Men det orker jeg bare ikke. Jeg er udvendt for broderskabet, og det behøves du heller ikke længere. Fordi med de nye broderskabskofter, så laver vi det for dig og gør din hverdag nemmere. Nu er den her, den nye broderskabskofte med åben i front. Ulven på brystet. Åbninger under armene og det berømte V på ryggen. For uden da har vi lavet slidser i sigerne, som en bærer kan bevæge sig. Dette kan du få for 300 kroner. Og hvis du bestiller nu, får du denne sultne nederdreng med. Men skynd dig, der er kun et minimum antal af ham. Før var jeg tit træt og deprimeret, så prøvede jeg broderskabets nye kræfter. Nu har jeg det meget, meget bedre. Denne bro, slis bagi og påsygt ulv medfølger ikke.